Det var deres hår. Og min sko. Deres hår duftede så dejligt. Så min sko er lyst til at komme i lejligheden selv. Hold hovedet koldt. Og vask hår i noget mere fornuftigt. Så skal jeg se at få talt med min sko, når jeg kommer hjem. Satan og helvede. Goddag. Goddag. Hvad de ønsker? Jeg vil gerne bede om en at se på en æske tændstikker. Med tordenskjold. Ja. En lille en. Vær så god, at de er 15 øre. Hvor fanden er jeg blevet så beskidt? Det var af helvede til. Det ser ud som om, jeg har stået på hænder i en cykelcirkus. Ja. Den er helt gal. Ja, det ser jo ikke alt for godt ud. Det er ikke godt at gå omkring med sådan nogle beskidte hænder. Nej. Det er en pestilens. En pestilens, ja. Kan jeg godt fortælle dig. Ja. Men ellers er jeg ren over det hele. Mm. Jeg er ren over det hele. Det var bare et lille uheld. Uheld? Nå, ja. Det var en lille fejltagelse. Fejlberegning. Aha. Jamen, de kan da godt få lov at vaske hænderne her. Kan det? Ja.